Velkommen til Storydays 2020. Et lyd- og billedunivers skabt af Mofibo og People's Press. Her i Mofibos lydstudie i midten af København taler vi om krimier denne lørdag aften. Det er de sidste timer af den første dag af Storydays. Jeg hedder Marie-Louise Toksvi, jeg er journalist, og jeg har fået besøg af to forfattere nu, som har skrevet kriminalromaner, både på den gammeldags facon, altså sådan noget med på papir og hård ryg, der udkommer, man køber i boghandlen, og så som serier, som også kommer som bøger med hård ryg, men primært som lydbøger i et serieformat. Velkommen begge to, Lotte Petri og Morten Remer. Tusind tak. I kender ikke hinanden? Ikke rigtigt. Selvom I er i samme branche? Vi har hilst på hinanden på nogle par messer og sådan noget lignende, men ikke rigtigt ellers, nej. Og du er lidt nybegynderen, Morten. Du sagde lige før her, nu ser det ud, som om Lotte har skrevet flere bøger end mig. Du har skrevet flere end den ene, der står her. Du skrev en serie. Var det en hel serie om Martin Rømer? Ikke, den er ikke færdig endnu. Jeg mangler en. Okay. Hvor mange er der i serien? Der er to. Okay. Kommer på et eller andet tidspunkt. Og denne her Fink-serien, som er den, vi taler om i aften, handler om Jakob Fink, som er journalist. Ja. Og det her, det er den første? Ja. Og der kommer en til? Altså, toeren er jo ude på, som lydbog og e-bog. Den findes allerede. Den hedder Skalpel. Og så er jeg i gang med træeren, som jeg ikke ved, hvad hedder endnu. Eller jo, det ved jeg godt, men det vil jeg ikke sige. For det kan være, at den kommer til at hedde noget andet, når min redaktør kommer ind over. Så den er jeg i gang med nu, og der er jeg sådan færdig med episode 2. Altså, og min redaktør har altså ikke læst noget som helst af det endnu. Okay, så måske er du ikke færdig med det. Nej, det vil jeg være synd at sige. Lotte Petri, du har, det er jo rigtigt, vældig mange flere titler bag dig. Ja. Jeg var nødt til lige at slå efter. Du debuterede som forfatter i 2009. Ja. Og så kom der en serie om Selma Eliassen, som var... Der var fire. Er hun efterforsker, Selma Eliassen? Ja, hun er sådan en virolog, som efterforsker altså pandemier. Det var ret aktuelt. Desværre aktuelt, men det er sådan helt... Den hedder femte plage. Den femte plage. Den første bog. Med. Ja. Og så har du skrevet om en retsantropolog. Ja, det er Josefine Jespersen-serien, hvor jeg snart er klar med en toer, der hedder Maskemanden. Og så har du lavet for nogle år siden faktisk en prisbelønnet krimiserie, som er lavet til lyd. Ja, altså Black Notice, tænker du på. Ja, og den bliver oversat til x antal sprog, counting. Altså, det er helt vildt, men den er åbenbart... Altså, der er rigtig mange, der gerne... Og vi er næsten nødt til at snart at stoppe, at Morten Remer ikke bliver misundelig. Og så er der altså, og det er sådan set derfor, du er her nu, serien Blodengel, der er kommet to... Og jeg arbejder på træerne. ...af tre, om Sofie Engel. Ja. Hvem er hun? Ja, hun er en sammensat person. Hun er, altså, jeg plejer at kalde hende sådan en lidt dysfunktionel heltinde, fordi hun er på den ene side en meget sej efterforsker, som... er stærk fysisk, hun dyrker karate, og hun er uddannet psykolog, og hun har gjort komikkarriere inden for politiet. Samtidig så bærer hun... Både psykolog og politi. Ja, og hun bærer på en stor sorg, så hun er sådan lidt, hvad kan man sige, hun har lidt en akilleshæl. Hvad kan man sige, hun klarer arbejdet, og hun får til at fungere til daglig, men det på en lidt uhensigtsmæssig måde, på den måde, at hun tager en pillecocktail af beroligende piller og alkohol, for ligesom at klare det, fordi hun lider lidt af angst. Men samtidig er hun sådan i... Ja. Det er nødt til at afbryde dig, Lotte, fordi det er jo noget af det, vi taler om senere. Ja. Du er jo en af de forfattere, som laver meget, meget grundig og omhyggelig research til dine bøger. Det der med pillerne og alkoholen, er noget, du har testet? nej, ikke på den måde, men altså, det er jo, man kan sige, at jeg er psykiaterdatter, så jeg har set meget i min barndom på den måde, at jeg selv er opvokset på det, i forbindelse med det hospital, hvor min far var overlæge, i det område, hvor Sofie bor. Så på den måde kan man sige, at jeg har researchet, at jeg har sat mig ind i miljøet. Jeg har set, mange skæbner i mit liv, og hun er flyttet derud for at være lidt for sig selv, trække sig lidt tilbage. Men samtidig så har hun jo sådan en sej efterforskningsleder til dagligt. Og den seneste af bøgerne, som er, nu skal jeg lige orientere mig i det, Åndemaneren, den foregår på Grønland. Ja, i Grønland. I Grønland hedder det, tak. Ja. Det skal vi også tale noget mere om lige om lidt. Jeg kunne godt tænke mig lige at spørge dig, Morten, din hovedperson.
Jakob Fink. Ja. Hvad er han for en? Jamen, han er jo journalist, altså selvstændig journalist. Det er han blevet, for det hele hans liv starter jo med, at han er en superstjernt journalist på DR, som bliver lidt for selvsikker og er ved at vælte justitsministeren og på grund af en korruption med hans kilde er væk. Og han bliver simpelthen fyret, fordi der er sjusk med hans arbejde. Og fra at være på toppen af det hele, han lige pludselig på bunden og ender op i Helsingør. Og prøver at få tingene til, han forstår ikke, hvad der er sket. Og samtidig så er kæresten smuttet til fordel for en lidt yngre læge på Læger Uden Grænser, og så hun er sygeplejerske. Så han starter sit liv simpelthen fra bogen. Altså, bogen starter med, at han ligesom skal prøve at finde nogle ben at stå på igen. Og det er hans udgangspunkt i livet, med at starte som, han får nogle opgaver for den lokale sprøjte, og skal op og dække åbningen af et hvad hedder det, flygtningecenter. Og jeg ser hele tiden, altså jeg arbejder sådan meget med, forestiller mig, at det er en tv-serie, jeg sidder og skriver. Oprindeligt ville jeg jo skrive filmmanuskripter. Og det endte med at finde ud af, at det orkede jeg ikke, den proces, fordi der er simpelthen for lang vej fra målet, og der skal 100 trilliarder kroner ind over, for at det overhovedet kan blive til noget, der nærmer sig virkeligheden. Så det var sådan, inden det der var min motiv for at gå i gang med at skrive. Og Jakob Fink er jo ligesom for mig visuelt. Jeg gør jo det, når jeg arbejder, så finder jeg nogle billeder på nettet af dem. Jeg synes sådan ser, det er Jakob Fink, det her. Og det blev altså Anders W. Bertelsen fra en film, hvor han ser lidt træt og svedig ud. Og det, han ligner, det er ikke hans dag på det billede. Jeg kan ikke huske, hvad det er fra hvilken film. Og det er sådan det billede, jeg har med mig som udgangspunkt. Så det er min rolle, og han er meget kompleks, fordi han har et benspænd. Som forfatter vil man gerne give sin figur, eller jeg vil i hvert fald gerne give min figur et benspænd, og han er diabetiker. Men det er han ikke, fordi han bare skal have, at jeg bruger det i plotsene. Og det er det, jeg synes, der er det sjove, det at få et benspænd til at blive til en fordel, eller have indflydelse på historien. Men du har flyttet også ham, ikke, fra Helsingør? Jo, han boede i København, så ender han leger på låntid et værelse, som faktisk, og det kommer vi nok til at tale om, hvor det visuelt er et lille bitte toværelseslejlighed, min mor boede i. Men han har flyttet sig, han flytter sig jo i bogen. Ja, fordi så flytter du ham til Viborg. Ja, det er så i toeren. Og når jeg spørger dig om det, det ved du jo godt, for det har vi talt om på forhånd. Ja. At du har fortalt mig, at du er nødt til at bo der, eller være der, hvor din historie foregår. Du er nødt til at kende stedet. Ja, kernen, der hvor det foregår, der vil jeg rigtig gerne have været, eller være i. Fordi så kan jeg ligesom forstå, hvordan min figur reagerer, og hvad sanserne taler til. Altså stedets sanser, lyde, stemningen på stedet og sådan noget. Og det grund til, at han så i toeren, der er han så, og nu skal vi ikke hele bøgerne igennem, men der sker jo så også det, at han bliver rigtig syg. Og der ligger jo et meget stort sygehus i Viborg, som er et regionssygehus. Og det kommer også til at bære en del, fordi det gav mig jo en idé, det der med, Fink skal jo flytte over til Viborg, og jeg flyttede til, hvad sker der i Viborg? Hvad kan jeg tage med? Og der bliver det der sygehus altså en stor del af historien. Det der med at kende det sted, man skriver om, ja, det er jo også noget, du går op i, ikke, Lotte Petri? Ja, det gør jeg. Man kan sige, du sagde før, at du har flyttet din efterforsker ud til der, hvor du selv er vokset op. Ja, man kan sige, at det synes jeg er vigtigt. Og, også fordi man får en masse gratis information, når man skriver, fordi man får ligesom nogle. Hvis man taler med en spændende retsmediciner, så får man jo for eksempel at vide, hvordan man skal kvæle folk, altså på en rigtig måde. Og det er jo et eller andet, hvordan man skal sætte fingrene, eller for eksempel, at man skal putte salt i badevandet, hvis man skal slå sin ægtemand ihjel, og han ligger ned i badekar, du skal droppe en hårtør derned, der er tændt. Husk salt, siger han bare. Og det er jo sådan nogle fun facts. Fordi hvorfor det? Det er sådan en fun facts, så leder det bedre strømmen, ikke? Så den der gamle James Bond-film, hvor han slår en skurke ihjel ved at vælte ned i badekar, han glemte salt.
Der, altså, nå, ja. Så der er simpelthen noget James Bond, der ikke kan passe i virkeligheden. Men der findes jo badesalt. Måske badesalten har været meget salt det år, ikke? Men det, der sker, det er, at man faktisk går ind og sammenskaber. Og hvis man skal skrive for eksempel en roman, der foregår i Grønland, så bliver man også nødt til at tage det op. Og det er jo ikke bare lige at tage til Grønland, men det kan vi komme tilbage til. Det er lidt nemmere at komme til Viborg, i hvert fald herfra. Jo, men altså... Altså, hvis man kommer ud på sine gerningssteder eller sine, altså sine locations, så får man simpelthen så meget gratis information. Altså, hvordan der lugter eller dufter, om der er koldt eller varmt, så man kan skabe en tredimensionel oplevelse for læseren, så er det vigtigt at besøge det, synes jeg. Det er noget, man får detaljer med. Altså, jeg har været på tur i Grønland, og en ting, jeg lagde mærke til, og det var endda... efterår, det var lige før isen pakkede og lukkede af, så de har jo altid bilerne kørende derovre. Når de parkerer, så lader de bilen stå med motor, fordi ellers fryser motoren til. Altså, det er sådan nogle små ting, man lægger mærke til, ikke? Så det er vigtigt, det der med, at man kommer rundt og får de ting med. Er det et spørgsmål om troværdighed? Eller sådan autenticitet? Ja, det er det. Er det noget, I selv lægger mærke til, når I læser andres bøger eller hinandens bøger? Ja. Det synes jeg. Men jeg skal bare ikke lægge mærke til det i virkeligheden, tænker jeg. Det skal bare være en del af historien, for der er jo nogle gange, så kommer en forfatter, det kommer jeg sikkert også selv til, og det er der, redaktøren kommer ind, så bliver det ligesom for tydeligt, at det her er researchet, det her. I se, hvad jeg har researchet, ikke? Se, hvor klog jeg er. Ja, se, hvor dygtig jeg er, ikke? At det gælder om, at man ikke opdager det, ikke? Synes jeg i hvert fald. Det skal være puttet ind med en vis elegance. Det kan du sige. Skal væves ind. Ja. Her har du så lige givet dig selv et bit med en udfordring. Jeg griber den straks. Jeg ved, at du har fundet et stykke af din... Hvilken en er det? Den nye bog eller den sidste bog? Til at læse op for os? Det er et af en skyggemor. Som er den første. Ja. Og det, jeg bad dig om, var at finde noget, som gør lige præcis det her. Hvordan du elegant væver... Ja. Noget ind, som skulle tale til sanserne. Må vi høre det? Altså, det var jo så mere det her med... Det er jo svært at finde noget, der blander både sans og ind, når det er 1000 sider, man skal prøve at finde. Jeg kan dårligt huske det. Men jeg fandt den her ting, som måske ikke er så sanselig, men som måske er noget med, at her er et sted, jeg kender. Og det er fra Skyggemor. Jakob stoppede et øjeblik for at nyde synet. En træmasters skåndert rundede pynten og forsvandt bag Kronborg. Og horisonten kunne han ane Helsingborgs varetegn, kernen. Et 700 år gammelt tårn og resterne af byens for længst nedrevne fæstning. I det hele taget tog den svenske kystlinje sig smuk ud på afstand. Hvis man kunne abstrahere fra den sydlige industrihavn med den mørke silhuetter af siloer, kraner og skorstene. En sundbus sejlede mod Sverige, og duften af barndommens ture over sundet med oboikakaopulver og bløde skumfiduser, hans mors varme hånd, fulderikkerne og pensionisternes tørre cigaretrøg ramte ham. Det var mange år siden. Mere? Vi kunne sådan set godt blive ved, men jeg lige om lidt skal også bede Lotte om, at så tiden skrider. Jeg kan i hvert fald godt se Helsingør for mig og smage skumfiduser. Jeg har jo boet derop. Og rendt rundt der. Også som barn og blev sejlet over. Og fået O'boy. Og fået O'boy og vandret rundt i Helsingborg. Ikke? Og specielt det der med, noget jeg altid har bemærket, det er den der grimme havn derovre. For den er kystlinjen enormt smuk. Og så den der industrihavn med silo og skovs. Den ødelægger ligesom den der illusion af, vi bor ved Italiens nede ved Middelhavet. Ikke? For den får man faktisk lidt i Viborg. Ikke? Når man kigger over søerne, der er to store søer. Og kigger op på kirketårnen og lyset derovre, så kan jeg godt blive snydt til at tænke, ja, det er nu jeg nede i Sydfrankrig eller sådan noget, i Syditalien. Lotte, lige om lidt vil jeg også gerne høre dig læse op, men en enkelt ting kunne jeg godt tænke mig at spørge om. Du har jo, som vi sagde indledningsvis, skrevet i hvert fald et lille hav af bøger, romaner. Men det gik jo op for mig, ja. Blodengel her er jo skrevet som lydbogsserier til Mofibo. Ja. Og måske skulle vi lige, for nogen, der ikke har måttet kastet sig ind i det univers endnu, forklare, det er jo det samme, du gør, Morten, ikke? Skriver serier i lydbøger. Hvad er det? Får man så bare et kapitel ad gangen, eller hvad?
Altså, man får et afsnit ad gangen på den måde. Det er ligesom Netflix. Altså, jeg tror alle sammen, vi er en lille smule hemmelig afhængige af Netflix. Hvis man får det første pilotafsnit, altså bare siger, wow, altså, så lad mig lige få det næste. Det er lidt det samme, altså en lydfølgeton, gammeldags sagt. Men på moderne dansk, så er det er jo bare en serie, hvor man bliver ved med at høre nogle afsnit. Men det gør selvfølgelig også, som forfatter, skal man gøre sig nogle tanker i forhold til, jamen, altså, den person skal være en lille smule holdbar over ikke bare et afsnit, men tre sæsoner, ikke? Og det gør så, også... så man kan sige, en sæson, det er en afsluttet roman? Det kan man sige. Så når du skriver en serie på, ja, på tre bind, så ja, er det tre sæsoner, ja, hvor hver... Det svarer faktisk til tre romaner, men de er hakket op i tre spændende afsnit, som bliver afsluttet med en cliffhanger på den måde. Hvor mange afsnit er der en sæson? Der er 10. 10, okay. Ja. Og det er jo sådan, at man gerne skal synes, at man har lyst til at hoppe videre til det næste, ligesom i Netflix, at man slutter med en cliffhanger. Og tænker, vi tager lige en til. Vi tager en til. Selvom vi skal op i morgen. Altså, det er jo lidt narkotisk. Jeg har lidt, altså, du har noget med piller og stoffer. Guilty pleasure. Nå, men jeg har lidt sådan, at hvis det er spændende, så har man jo bare lyst til at lytte en til. Så skal man bare have en mere. Ja, det er næste afsnit. Ja. Og det er jo det, der stiller krav til mig som forfatter. Men jeg synes faktisk, som roman gør det bogen, eller serien, eller lydbogen bedre, fordi det er ligesom en tung madras, der har sådan en mave, der hænger ned. Men så bliver den ligesom hængt op på nogle cliffhangers, og så bliver den altså... Der er lameller under. Der er lameller, tak. Der er nye. Og det er på den måde, at man kommer lidt lettere ud over stepperne. Og for mig som forfatter, så siger jeg også, jamen, det skal jo være også være, hvis man skal lytte en ting, så skal man, det sætter nogle krav til, at det ikke skal være for akademisk, at man skal have en kæmpe kvalitet, men der må ikke være alt, altså 1000 et personage på, vi kan ikke have altså et fransk panel af mange, mange, mange personer inde. Vi må have sådan altså et begrænset antal personer. Fordi man kan rumme færre personer, når man det hører tror jeg, det tror jeg, man kan. Det vælger jeg, det kan jeg også se, når jeg selv hører lytter bøger, at... der kan ikke være så mange, men det skal være nogle stærke personer. Og de skal være mange facetterede, og de skal være en dybde. Og så skal der skal være noget cliffhangers, og det skal være super spændende, og det skal være noget nyt, noget overraskende, som man ikke havde tænkt, man havde hørt før. Og du skal i virkeligheden have mange små spændingsbuer. Du skal have mange små blonder, ja. Det skal man have. I forhold til at bygge en roman op, som måske bare... Du skal bare også bare have noget overraskende, noget du ikke har set før. Ja. Og det er så det, vi skal tænke ind. Find på noget nyt hele tiden. Bliver dine bøger bedre, synes du? Altså det synes du har skrevet på den her måde. Det synes jeg helt klart. Altså, helt klart. Altså, fordi man bliver meget bevidst om sit format, og det gør så også, at det bliver mere klart for læseren. Skal vi høre noget af det, du har fundet? Det, ja. Vi sagde jo før det her med Grønland, ja, og jeg blev lidt nysgerrig. Er du blevet nysgerrig? At høre det, fordi du beskrev noget om, jeg ved ikke om det er det, du har valgt at læse op, men... Nå, måske til Grønland. Ja, og du besøgte Åndemaneren. Det retsmedicinske institut i Grønland. Og det er jo sådan, der findes faktisk ikke et retsmedicinsk institut i Grønland, fordi der kommer en retsmedicin op til Grønland, når fra Danmark, fra København. Syddanmark. Ja. Og det er typisk seniorerne eller de ældre erfarne, der rejser op, fordi man ser lidt af hvert, så man skal have en vis erfaring. Og det er så Dronning Ingrids hospital, hvor der er et kapel, hvor der så er et baglokale, hvor obduktionerne foregår. Og er det her, vi er nu? Det er her, vi er nu, hvor min hovedperson, som hedder Sofie Engel, som er leder af E-gruppen. Og det kan man sige, at E-gruppen er jo faktisk det nye rejsehold, fordi det gamle rejsehold er blevet nedlagt for nogle år siden. Der er mange, der har sagt, at der skulle komme en ny rejsehold. Det har jeg jo så taget ind i min roman. Det nye du har rejsehold. Simpelthen lavet den nye rejsehold før? Jeg har simpelthen lavet den nye rejsehold. For det i virkeligheden? Ja. Og på den måde, et rejsehold, det giver jo lidt altså, implicit, at man så rejser til Grønland. Fordi Danmark er et stort land, og så tager man derop. Og det er en hel gruppe, der kommer derop, og de bliver udsat for lidt af hvert. Men hvor lang tid må jeg læse op? Er det, jeg siger du siger til. Sofie
fik anvist et omklædningsrum, der var på størrelse med en skotøjsæske. På en bænk lå en plastikambaleret indgangskedeldragt, som hun trak uden på tøjet. Hun lå sine ting ind i en gammeldags metalskab med rustpletter, der knirkede om sine hængsler. Hun dirrede af kulde. Det var, som om hun ikke rigtig kunne få varmen, selvom det måske nok var indbildning. Hun satte sig på bænken og trak plastikfutterne ud over vinterstøvlerne. Derefter gik hun efter lyden af stemmer. Hun trådte ind i et større lokale med et lysegråt linoleum på væggene. Lokalet skilte sig ud fra andre obduktionsstuer ved at være usædvanligt mørkt. Måske fordi den ene loftslampe var gået. Der lød en lav væsende lyd fra udsugning i loftet, og lugten af rengøringsmidler var mere fremtrædende end i forrummet. Dørene var midnatsblå, og gulvet havde samme nuance, hvilket forstærkede fornemmelsen af, at det var midt om natten. Det føltes som at gå i søvne. Sofie trak hætten op om hovedet og betragtede en rød advarselslampe, der var monteret på bagvæggen. Kølerummet ligger derinde, oplyste Bjarne, og Bjarne han er grønlandsk svar på personfarlig kriminal eller efterforsker, og pegede på lampen. Og inde bag det er der et fryserum. Hvis temperaturen derinde stiger, så lyser den, og derefter går der en alarm over hos portørerne i hovedbygningen. Og den her, det har jeg været inde og se, altså der er ligesom et forrum, hvor man kan blive kølet, og hvis der går lang tid før personen kommer, så er der et fryserum, ikke? Vi taler Grønland, hvor man skal så fryses ned. Just saying. Bare ud i åbent dør. Må jeg læse en lille passage? Ja, du må. Sofie stillede skarp på obduktionsbordet, der skinnede svagt i et sparsom belysning. Langs væggene stod der en række gule plastikbeholdere, nogle stålbord og industrivanske med armatur med spulearme, der lignede noget for et restaurantkøkken. I hjørnet tronede en stor gammeldags lift med gummihjul. På væggen har et whiteboard, hvor oplysningerne fra obduktionen af en mand stod skrevet med rød skrift. Adspredt betragtede Sofie målene på organerne. Manden var 1,90 m, hjernen vejede 1605 gram, og hjertet kun 355 gram. Et menneske reduceret til talværdier. Så jeg bare sige, nu ved jeg godt, at vi ikke har så meget tid, men hvis vi springer frem, så bruger vi sort silketråd til at sy dem sammen op i Grønland. Noget af en kulturforskel. I København bliver man syet sammen med hvid silketråd. Det er sådan nogle små detaljer, ja. Som man... Hvorfor er det vigtigt? Altså for eksempel det med den sorte og den hvide tråd? Da jeg fik at vide det med den sorte tråd, der var der en kæmpe billede, eller en billedserie, uindbudt billedserie, der åbnede op for mig. Fordi der så jeg jo næsten en film for mig. Altså, man har et y-snit... Som er sådan, med hvid tråd i Danmark. Men så Grønland, så er det med sort tråd. Der er man også lidt mørkere i huden. Men det er jo et eller andet med, man prøver at gøre det så pænt som muligt. Altså, men det er jo en omsorg for de døde, som man ser i forskellige kulturer. Og det er jo simpelthen, man kommer meget tæt på døden, kan man sige, ikke? Netop det der med et eller andet billede, et eller andet, der sker. Vi talte om det, Morten, for et par dage siden, at du siger, at din måde at bygge din historie op på, altså idéerne, ja. Det næsten altid begynder med noget, du ser ud i virkeligheden. En avisoverskrift, en artikel, noget, der er sket i virkeligheden, som så sætter dig i gang. Ja. Er det rigtigt oversat, hvad du forklarer mig? Det er fuldstændig rigtigt. Vil du ikke heller selv forklare det? Jo, nej, du har lige faktisk sagt det. Nej, der er forskellige måder at blive inspireret på, men altså meget af det, jeg går og samler små artikler, overskrifter, historier fra lokale presse og fra hele verden, men primært danske historier. Og det er næsten hvad som helst, noget der kan være en titel, eller noget der er sket, en forbrydelse, eller... Og det samler jeg sådan her, og på små sedler, og jeg har i den her notesblok der findes i telefonen, den er fyldt med alt sådan noget der. Hvad kan det være? Jamen altså, det kan være for eksempel i Skyggemor. Der er en af de artikler, jeg fandt, det var det her med en masse flygtningbørn, der forsvandt, som var uledsaget. Og der gik jeg og tænkte, hvor
Og politiet ledte faktisk ikke efter dem. De vidste ikke, hvor de skulle lede efter dem. Der kommer til Danmark? Ja, der kommer til Danmark. Det var her, hvornår var det? 2014-15? Ja, og så kommer de til Danmark, og de bliver sådan set registreret, sat på et nogle gange bliver de ikke engang registreret. De kommer bare ind og bliver placeret, og så næst et par timer efter er de væk, eller døgnet efter, så er de forsvundet fra det her modtagelsescenter. Ikke? Og så er de væk? Ja, og det er jo ikke kun et dansk fænomen. Det har også sket rigtig Tyskland, de lande, der har modtaget. Og så begyndte jeg at tænke på, hvad sker der med de børn? Ikke? Fordi mange af dem, altså det var også yngre, altså unge mennesker. Ikke? Og det tænker jeg, det er der garanteret nogen, der kan udnytte kriminelt. Ikke? Det er der nogen, der vil udnytte, for her, der er lige pludselig nogen, der ikke bliver passet på. Og det inspirerede mig til historien om Skyggemor. Og så... Nej, det vil så sige for meget. Men altså, så var der for eksempel også det, min svigerfar, da han var ung, så lavede han noget, som også inspirerede mig. Altså ikke noget kriminelt, men en aktivitet, han lavede. Så jeg tænkte, der kunne jeg faktisk koble de ting der til det her. Men kan man sige, at du finder på forbrydelsen først, og så regner du bagud og siger, hvad kunne være motivet til at gøre sådan her? Ja. Hvad har motiveret? Ja, altså sådan, alt det, jeg laver, der finder jeg altid motivet bagefter. I en tidligere bog, der er Detonator, som handler om, at der bliver smidt en vejsidebombe på Helsingør Motorvejen og dræber den danske justitsminister, forsvarsminister. Det synes jeg var bare en idé. Tænk nu, hvis krigen kom til Danmark. Det var ligesom... der ideen var. Så begynder du med at finde ud af, hvem kunne finde på det? Hvem kunne finde på det? Okay. Og så gælder det om at finde det ikke oplagte, eller det snørklede, eller det dobbelt. Så det er den måde, jeg bliver inspireret til idéer. Hvordan er dit forhold mellem høne og æg på samme måde, Lotte Petri? Altså, er det, nu skal jeg skrive noget om grådighed, begær, hvad ved jeg, lystmor, og så må jeg finde på nogle bestialiske forbrydelser, eller er du ligesom Morten, at... Tænk, hvis det her var en forbrydelse, hvem kunne så have fundet på det? Altså, nej, altså, jeg bliver sådan pludselig inspireret. For eksempel, hvis jeg sidder hos tandlægen. og så sidder jeg og læser et historieblad eller illustreret videnskab, og så jeg en artikel, hvor der stod om en begravelse af et skeletteret lig, som havde fået, altså ligesom var blevet sømmet ned til underlaget. Der var ikke nogen kiste, og liget var blevet unaturligt dybt begravet ned i jorden, og der var en stor sten skubbet ind mellem tænderne, eller mellem kæberne. Og det var noget, der var beskrevet, altså som var i virkeligheden? Som i virkeligheden, ikke? Og det er historisk, arkeologisk. Yes, og livet lå på maven. Så tænkte jeg bare, wow. Og det kommer til at ske i blodingen i tandsammen, fordi tænderne var væk. Og det var det også dengang, men grunden til, at man havde nærmest søm, det var så, at livet skulle ligesom blive liggende, og der var ikke nogen kiste, det vil sige, det er en heksebegravelse. Mm-hmm. Det kunne arkeologerne, eller hvem der nu forskede det? Det kan man se, at der er sådan nogle spiker, eller hvad hedder det, altså, det datidens søm. Sten? Nej. Nej. Spikes? Det er en slags... søm. En slags søm, ikke? Bare for at holde den der krop ned, og det viser, synes for mig, en enorm angst for, at det der skal... For den skal komme op igen. Komme op igen. Det kunne også være, hvis man har en stor sten i min mund, man ikke skulle sige noget, altså en slags... gør vedkommende tavs. Men det er et rituelt begravelse, og det er som blodet... Og så udtænker du så forbrydelsen bagud. Gør du altid sådan? Eller begynder du nogle gange med en person eller et motiv? Jamen, der kan være mange måder at begynde, men det er nærmest filmen som en scene, der starter. Men jeg kunne simpelthen ikke forlade den her scene, men der lå et skelet på den måde begravet, eller en person begravet på den måde med hovedet nedad. Altså en meget ydmygende position. Og så der var nogen, der sørgede for, at vedkommende ikke skulle komme op. Altså 2 meter ned i jorden. Altså det er godt nok ret langt, ikke? Det blev til tandsamleren, ja. Som ligger her. Ja, der ligger den. Og så kom bagefter... Nummer 2, åndemaneren, og du er i gang med nummer 3, som skal komme til næste år. Ja, der er vi over noget, der hedder Kristi Himmelfarts Lig. Kristi Himmelfarts Lig, som bliver tredje sæson. Og det ved I sikkert ikke, hvad er. Nej, men det finder vi ud af til Kristi Himmelfart.
Morten Remer, jeg hunser med jer, det er fordi vores tid er ved at være gået. Din næste bog om Jakob Fink? Ja, altså, den, som jeg bliver træeren, den foregår i Viborg, og der er noget med noget, der hedder Mestermanden, som faktisk er titlen på det officielle statsansatte bødel i middelalderen, som har til opgave at hugge hovedet af folk og arme og ben og alt muligt. Og det, ved, det er du blevet nysgerrig på i det Viborg, hvor du bor mega nu. Mega meget nysgerrig. Og det bliver den næste historie. Ja. Morten Remer, Lotte Petri, tak fordi I kom. Tak. Og god arbejdslyst. Velkommen.